Jeg håber, I har haft en god sommer. Det har i hvert fald været en god sommer, når vi kigger på aktiemarkederne, hvor vi har set nogle pæne kursstigninger her over de sidste par måneder. Det har været drevet af, at vi har fået nogle gode økonomiske nøgletal fra USA, samt at vi har fået nogle inflationstal, som viser, at inflationen altså fortsætter ned. Det er gode nyheder for investorerne, fordi det gør, at den her bløde landing i økonomien, eller sådan en blødere opbremsning af den økonomiske aktivitet, ser ud til at være mere realistisk, end vi kunne have håbet på for måske et par måneder siden. Det vil sige, at vi står altså ikke på vej ind i en eller anden mere dyb og langvarig recession. Generelt kan man sige, at væksten i USA har været meget stærkere, end man havde kunnet håbe på her i første halvår. Og det har altså været drevet af, at der er rekordmange mennesker i USA, der er i jobs, og derfor har indkomster, og dermed kan gå ud og bruge penge, hvilket understøtter økonomien. Kigger vi på Europa, ser det lidt sværere ud. Især fjerde kvartal sidste år og første kvartal i år har der været ret svag vækst. Væksten er dog begyndt at komme lidt op i gear her i andet kvartal, og det der især har trukket ned i Europa, når vi kigger, det er altså, at Tyskland har haft det lidt svært, fordi vi generelt ser, at der globalt er sådan en ret svag udvikling inden for industriproduktionen, som jo gør sig gældende, som især er vigtig for den tyske økonomi. Kigger vi videre på Kina, jamen der har det her opsving, vi alle sammen havde håbet på, der ville komme efter genåbningen af økonomien, jamen det har altså ikke kunne holde ved. Vi så jo en pæn aktivitet i første kvartal, men sidenhen så har der altså været en ret stor opbremsning i den kinesiske økonomi. Der har også været en del uro, og det er især på ejendomsmarkedet, at vi lige nu og her ser nogle negative overskrifter, og det er altså med til at skabe sådan lidt mere nervøsitet omkring den kinesiske økonomi. Vi tror dog, at de kommer til inden for den nærmeste fremtid at komme med noget mere stimulus til økonomien, både i form af finanspolitiske lempelser, men også rentefald, det ser vi allerede, som nok skal sørge for, at den kinesiske økonomi kommer lidt mere op i gear, når vi nærmer os slutningen af året. Efter vi er kommet tilbage fra sommerferie, har vi set lidt mere negativ stemning på de finansielle markeder. Det er altså helt naturligt, når vi har haft så meget optimisme i markederne, og vi har set sådan nogle pæne aktiekursstigninger, som vi har set i år indtil videre. Noget af det, der har været positivt at følge over de sidste par måneder, det har været, at der er flere aktier, og der er flere sektorer, som er begyndt at deltage i den her aktieoptur. Det er altså ikke længere de her store gigant-tech-selskaber i USA, som driver hele afkastet, men vi ser den her aktieoptur sprede sig ud, hvor blandt andet sådan noget som små aktier, altså det vi kalder small cap aktier, er begyndt at stige. Og i juli måned var det faktisk alle 11 sektorer af S&P 500-indekset, der steg. Det er klart, at der altid vil være ting, der kan skabe negative overskrifter, og for eksempel de her stigende oliepriser, som vi har set over de sidste par måneder, er noget, som har givet lidt anledning til bekymring. Også den her udvikling på ejendomsmarkedet i Kina er noget, som skaber noget nervøsitet. Vi er dog fortsat forsigtige optimister, når det kommer til den økonomiske udvikling herfra, og tror også, at de finansielle markeder vil klare sig udmærket i andet halvår. Måske ikke i helt samme grad, som vi så her i første halvår. Vi holder selvfølgelig øje med udviklingen og vender tilbage med en ny markedsopdatering om en måneds tid.